Ulrik! Gå væk, Ego. Nu vil bare gå en tur. Gå nu bare en tur med den, din idiot. Det kan du selv gøre. Nej, det gider jeg godt nok ikke. For helvede. Kom her, Ego. Ego, ja, kom. Peculiar behavior. Hej, Tumle. Hvad er der i vej? Lad os få hurtigt luft i den hul. Hvis jeg skal, så skal du fandme også. Når de kører ud, så det er den hjælp, vi skal have fra befolkningen og medierne. Hvor det er dog stadig muligt at udpege farlige vejstrækninger på vores For vejene, og så helvede. dermed er med til at forbedre trafiksikkerheden. Politiet efterlyser nu en bevæbnet røver. Han anses for farlig. Fuck nu af, mand. Wow. Men det rumler stadigvæk ind i mit hoved. Dorte. Kom her, Ego. Gider bare. Den skide bilist. Ja, det er bare jeg. Det skræmte Ego for videre sans. Dorte. Kom her, Ego. Hey! Skal du ikke bare smide skraldet? Det er lige meget. Kæft, de larmer, de kraver der. Jeg har lyst til at skyde dem alle sammen. Det ser de sindssygt. Der er altså ikke andet galt med Ego. Slip dem løs. Ja, så gør det sgu da bare. Ja, okay. Så nu er det fri, Ego. Hvor fuck bliver den hund af? Ego! Har jeg sgu da altid komme tilbage. Jeg prøver lige. Ego! Fuck det, jeg går hjem. Vi kan sgu da ikke bare efterlade den. Ego! Ego! Så kom der og hjælp! For helvede. Ulrik! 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 Ulrik!